Kom. Sikke fart, mand. Og vi stopper til... Velkommen til Ulven! Det er altså et billede. Ja. Hvor skal jeg lade? Ja, han filmer det med det kamera. Du kan ikke tage et billede. Det er for sent. Husk at sætte den om hånden med det samme. Ja, det er mere. Du kan ikke nå det. Så skal du tage lige når vi kører ned. Vend den om. Det gør han heller ikke. Så nu. Nej, det gør han heller ikke. Nu holder han fast i det. Det skal jeg jo høre. Hallo, videre for helvede! Yeah! Det er så skægt, mand. Kom nu, lidt vildere! Lad være at falde sove her bag ham. Han er til Tyskland, er det? Er det? Man kan ikke være ret for her. Vi stopper. Hvordan var turen? Den var 20 sekunder! Ja, vi sidder på en restaurant. Og vi sidder her og spiser, og vi stopper kort. Husk du ikke må tage billeder eller noget. Det er bare lad os. Det kan du jo godt gøre, hvis det er det du vil. Bare du kommer forbi der. Her. Hej, vi er på en travsebane, og vi har lige spist mad. Og vi fik overhovedet ikke noget sodavand. Det var det andet. Det var kraftigt, mand. Vi sidder tredje over på vognen. Nu kommer der nogle skrigeunger bagved os og foran os. Jeg tror, at drengene er lidt anderledes. Det bliver værst, at vi skal bagved. Er du kæmpe? Hvor vi sidder i os, så skal vi sidde sige. Så billedet mener du? Ja. Nå, ja. Så sidder vi sådan her, kæmpe. Hej, så over i. Du er tæt, tæt, du er i gang med det her. Ja, det er. Okay, den bremser. Det kan jeg ikke forstå, den gør. Hvor er billedet henne, hvor er det? Det kommer først dernede. Okay. Og du kæft, der er seriøst, mand. Jeg får kraften med hovedpin. Ja. Se, der flyver en ballon. Hey, der flyver en ballon deroppe. Ja, bagved. Du kan se den her. Nå, det kan du så ikke. De har nok en snor. Hallo, kæmpe! Hallo! Vi skriger ind! Det er godt! Hvor er det godt, at vi er vildt, mand! Hallo, kæmpe! Hvor er det stort sådan her? Det kan jo ikke, når jeg har et kamera, mand! Ja, vi skal slippe rundt for ind! Hvad gør sådan her? Hvad gør sådan her? Nu, hold fast! Se dumt ud! Halløj, velkommen til drageture på bakken. Og ja. Åh, mand. Som jeg sagde før, velkommen til drageture på bakken. Mig og Cola Kasper er taget sammen. I love you, me. Det der kan jo også tage billeder på en gang. Man går bare og klipper det fra. Prøv lige, der er helt tilbage, når vi gør det. Når vi går ned, helt tilbage. Og så luk. Åh, kig op her, hvad det hedder. Det er nummer 2, hvad er det på? Hallo, lidt højere på helvede, mand. Sidste gang, for det er højere, var det? Eller er det bare mig? Se, de har været nødt til at klippe træerne af, for at vi kan være der, mand. Ja, mand. Stopper den, mand. Vi holder. Wow, det gør vi. Det er nok en nyere film fra sidste år. Det ved jeg ikke. Jeg var ikke i den sidste år. Nej, nej. Det var jeg sammen med min fætter. Vi er nede under vand. Prøv at lade dig være afslappet, mand. Okay, nu starter turen. Måske hellere tænkt dig at gå i den der lille en derovre. Og et forsøg på at vinde, i hvert fald Anders Sand.
Og den, der ligger helt inde, og den synes jeg, du skal prøve at gå efter. Det er ikke den derinde. Jeg kan jo ikke så vælge på den. Det kan du da godt. Du skal lidt op og lidt hen mod væggen. Jeg ved det godt. Der. Jeg vil ikke gøre det, men du vælger selv. Det kan være et forsøg værd for at få den. Jeg tror ikke, du vinder noget. Men nu er det faktisk nok nemmere at vinde den. Vi holder den lige i gang. Bare skubbe fremad. Jamen det gør den automatisk, det her. Der er også en Anders Sand eller Mickey Mouse bare en pisse sådan af. Der tror jeg godt, men jeg vil ikke garantere for det. Jeg ville gå lidt tilbage, hvis jeg var dig. Det ved jeg godt. Jeg tror ikke, du vinder noget der. Den får ikke ordentligt fat. Ej, men nu er den så tæt på. Og for 60 kroner, altså den er da lidt større. Det går nok automatisk det her. Lad os håbe, vi vinder den på tredje forsøg. Tænk, hvis du fik to, mand. Nu vil det ikke være dårligt, hva'? Du skal lidt længere... Ja, måske der. Men jeg vil ikke garantere for det. Ej. Det gør... Det er lidt lumsk, at man ikke kan få den i hovedet, hva'? Prøv at se, hvor den også ligger med hovedet fremme, men jeg tror godt, du kan få den, når den ligger så tæt på, for den er jo lige ved at blive kastet ud over. Nu prøver jeg noget andet. Ja, ved du hvad, man kan kravle ind igennem den og tabe. Ja, det kan man ikke engang langt. Det er et fedus, det er. Ej, hvorfor ikke tage efter den, vi har fået så langt nu? Lidt længere hen mod... Hen mod vinduet. Ja. Ja, du vælger selv. Jamen, det er rundt. Der er tid på. Er det kun 2 sekunder igen der? Kom nu, ram den. Nu tror jeg, du har en bedre chance, men det kan så være sidste. Og vi har kørt i 2.15. Vi spoler selvfølgelig i den her video, ikke? Du kan jo se, nu tror jeg ved ikke, om det bliver nemmere, mand. Nu prøver jeg bare med en sjov her. Ej, hvorfor tager du ikke efter den nu? Den der, den kunne du, men er den ikke kedelig? Er de ikke kedelige, når du kan få Anders Sand, der er lidt mere... Og hvis du ikke gør det, er der en anden en, der tager fidusen. Længere frem, eller så rammer du det der. Længere frem. Der vil jeg vinde. Jeg ved ikke, altså. Sekunderne kig. Ja. Come on, hør mand. Hør nu, det er der kvise, mand. Vi kører samme vej. Fremad. Herhen. Det er kraftigt, at det er stået hele tiden, mand. Og så kører vi lige vagnet her. Så kører der jo menneskebiler her. Kører ind i alle mulige mennesker. Ej, det er... Godt vej til. Jeg kan se, at det jeg siger, at den er svær, men så drømmer den anden vej. Ja, du har lige sagt, at den er nemmere, mand. Og det har jeg beviset med din optagelse på. Aha! Drej, hurtigt, drej. Hallo.
Vi er på tur, det er Sofia, Daniel og Claus og mig og Cola. Vi er ude i Cola-verdenen. Cola-vand! Fuck, hvor den kæmper, hva'? Ja. Der kunne du se, vi kunne godt. Den der var nemmere at vinde bamser frem på den der skide Anders Sand der. Og som jeg sagde tidligere, vil jeg klippe det hele sammen. Jeg håber, det bliver lavet til i morgen, hvor jeg skal ned og sådan en dejlig pige. Virkelig dejlig en. Jeg har aldrig set hende som sådan, men... der er lys, mand! Har vi noget at sige? Ja. Hvad? Hvornår den begynder? Ja. Tænk, da vi var ude og køre radio, bliver der fandme du af hele tiden, mand. Hvis vi heldig kan vi se Daniel Due, Claus Andersen og Sofie Frem. Åh, jeg nævnte alle fulde navn. Det er jeg ked af. Sorry. Hallo, vi skal se Daniel Due. Sidste gang vi var herinde, der zoomede jeg meget ind. Det vil jeg ikke gøre den her gang. Nej, jeg blev mega våd. Se min krop, mand. Den er helt... Åh nej, nu bliver vi vandet! Nej, jeg blev våd. Nej, kan I se mig? Jeg blev våd. Vi stopper lige. Det er jo den. Ja, ja. Og se, som jeg sagde før, der blev jeg våd. Det blev jeg også, hele min krop er våd. Med mit bukseben. Åh nej! Det er det. Det er sindssygt, mand. Det er helt... Prøv at se, det er faktisk meget godt lavet. For den kører jo egentlig ikke med noget. Det her, det er bare... eller kører. Det er bare vandet, altså. Det har, de har lavet den tid, så vandet bliver ved. Skal vi se, Dagen Due og dem, de kommer der. Der. Nu. Det er ned derovre. Råd til dem, vi blev våde, mand. Fart på! Fuck min fart, vi får på her. Det der bånd, det går lige i stykker, hva'? Prøv at se de der bliver vandet der. Jo! Ej! Og jeg sidder bag det! Nej! Lille pisse elefant! Så nogle mennesker på Facebook, de er totalt fucked up. Fordi at de får andre til at skrive. Halløj! Åh oh, nej! Hvad skal vi prøve efter her? Vi går over til chokoladen bagefter. Hallo! Velkommen! Så, nu må han godt starte til Rona Town. Så nu det sker. Drej rette til højre. Det sker ved 30 spinder, drej på rettet. Seriøst, mand. Hvem var parkeret den her synes? Jeg er nede med på overhældet folk, skal jeg. Ingen samme. Sikker højre. Ingen samme. Vi er samme. Alle 5 sekunder, der er to kører. Det er en time. Altså, vi kommer op. Vi holder lige lidt standby her. Først så skal vi huske, at vi ikke lærer sådan noget kvorkning om banen til en eller anden måde. Vi skal tage op lige til lidt i dag. Tak for spundet! Som sædvanligt som sidste år filmer vi lidt rundt her. Der fik jeg altså en tur på. Og ham der sidder oppe i huset, han snakker. Den bremser og kører og bremser og kører og bremser og kører. Det kan jeg simpelthen lyse. Og vi stopper.